Martin, 8 Juan Caño, 9 Javier Carrion, 10 Cesar Sempre, 11 Mathias Tudela, and 12 Marcos. Vi har netop fået sat den tredje kvartfinale i Copper Plate i gang, og det er kampen mellem Rusland og Spanien. Den startede altså med en spansk fejl på udspark, og derfor har vi russisk frispark på midten af banen. Rusland, som altså kommer hertil som vinder af pulje C. Spanien, som blev nummer 2 i pulje D. En russisk fejl der, som giver en god spansk mulighed. Spanien på bolden, spiller den rundt for første gang. Så er Spanien på bolden. Ignacio bliver stoppet effektivt. Og så er der altså plads herovre på venstre side til spanjolerne, hvis de kan udnytte den der. Det kan de altså, og så har vi Spanien inde efter 1 minut. Og det der, det var altså klassisk eksempel på, hvordan man spiller rigtig god sevens rugby. Det går fra den ene side til den anden side, og på et tidspunkt så har man altså fået spillet forsvaret tyndt. Og så har man altså muligheden, hvis man tager den, når der er hul i modstanderens forsvar. Det var der altså kommet der i det russiske forsvar, efter de havde fået lukket ned for spanjolerne på deres 2-3 første forsøg. Jamen så havde de altså tålmodigheden til at vente indtil chancen bød sig. Her Dia ligger Spaniens første 5 point. Og så misser de så efterfølgende conversion. Ja, kom så i gang, siger dommeren. Vi kan ikke bruge alt for lang tid fra conversion taget til vi får afviklet udsparket. Og så laver de altså igen fejl Spanien på udspark, og det er altså urutineret. Det er 2 gange i træk. Og det er altså en dum mulighed at give russerne for at få sat spillet i gang igen. Lavino. Det er Perro, der tager den der for russerne. Og det er altså ganske godt løbet der af russerne, så får de bolden ud i kontakt. God pasning der. Helt ud på vingen. God spansk tackling. Og så skal de altså have den tilbage derfra, russerne. Det tager for lang tid, det der. Og der er det altså så Rusland, der får straffet. Men det er altså forskellen på det, vi lige så med spanjolerne, og det vi ser her med russerne. At russerne får altså ikke hurtigt nok bolden tilbage på modsat side af banen, når de kører den rundt. Det der, det kunne altså godt ligne. Ja, det er i hvert fald straffe. Der kunne man altså for alvor godt overveje, om det skulle være et straffeforsøg, det der. For det der, det synes jeg altså er en straffeforseelse, som fratager dem. Nej, han dømmer den simpelthen kun til en klynge. Det der, det er simpelthen, det er en kæmpe fejl. Det der, det er fuldstændig bevidst, at han kaster bolden. Han kaster sig fremad og slår bolden fremad. Og hvis man slår bolden fremad i rugby bevidst, så er det altså et straffespark. Og i det her tilfælde, der gjorde han det for at undgå, at russerne de scorede et forsøg. Og så bør det altså give et straffeforsøg. Og i stedet for, så giver han, vi ser den lige her igen. Det der, det er, han kaster sig jo frem i bolden. Det er en kæmpe fejl, og jeg er også helt sikker på, at det var det, russerne ventede på. De ville som minimum have straffet dernede. Det var derfor, de efterfølgende bare løb bolden ud af banen. Fordi de ville have straffet, og så bliver det altså bare til en klynge til russerne. Den får de så til gengæld afviklet hensigtsmæssigt for at sætte bolden op, og så skal de have den væk fra kontaktsituationen, russerne. Det igen. Ja, se, derfor bliver han så dømt. Det er Fejjo, der bliver dømt for at slå den fremad bevidst. Men den skulle de altså også have haft før, den her russerne. Og hvad så, det er de inde? Det er de, russerne. Og så er der altså udlignet, og så er der gul kort til Fejjo. Spanjolerne. Nej, der er ikke forsøg, der er straffe.
Det forstår jeg så heller ikke, må jeg sige, fordi hvis han begår et straffe helt dernede, så må det da være for at undgå, at russerne de scorer, og så skal det da være straffeforsøg. Men altså uanset hvad, russerne på bolden igen. Og hvad så her? Altså tæt på det der for russerne. Og den var god nok så til gengæld for spanjolerne der, for at tage bolden fra russerne. Men vi har altså spanjolerne, så får de den tilbage, russerne. Det er rigtig, rigtig godt forsvaret af spanjolerne på egen 5 meter linje. Og så er der altså spansk straffe lige pludselig. Voldsom pres fra russerne. Og så har vi en spansk spiller nede. Og så får vi stoppet tiden med 5 minutter og 19 sekunder. Spillet er voldsomt russisk pres på det spanske forsøgsfelt med en rigtig, rigtig gode spanske tacklinger. Det kostede altså en 2 minutters udvisning til Feijo. Men de fik altså ingen point ud af det. Russerne, de to hold her, de mødtes jo altså i Moskva for en uge siden. Der blev det til russisk sejr på 12-10. En meget intens kamp, og det var altså tredjepladsen, de spillede om der, de to hold. Rusland endte nummer 3. Spanien måtte tage til takke med fjerdepladsen. Og de to hold kæmper jo altså også om den samlede andenplads i det her EM. Her er det så russerne, spanjolerne, der begår en fejl på eget indkast. Og så skal russerne altså udnytte, at de er en mand i overtal nu og have point på tavlen. Det bliver de nødt til. Så skal den bare ud af. Der er plads herude til venstre. Ej, det var forkert, for det tager alt for lang tid for den pasning derud. Ja, de forsvarer altså. De forsvarer godt, spanjolerne, det må man sige. Og nu kan der ikke være mange minutter tilbage af udvisningen. Spanjolerne tager sig god tid med at få sparket den her ud. Tager sig sikkert også god tid til at få afviklet indkastet. Jeg tror faktisk, vi får Feijo på banen til at få afviklet det her indkast. Det gør vi også, og så har vi altså spanjolerne fuldtallige. Det kunne de ikke udnytte, russerne. Ja, smart indkast der, spanjolerne. En god mulighed for russerne for at komme på tavlen, og de har altså masser af pres på den spanske linje. Der har vi fået afviklet de første 7 minutter. Så er det altså sidste spil. Ja, den får spanjolerne så bare sendt ud, og det var de måske også meget godt tilfredse med. Mulighed for at komme til pause, lige få lidt luft. Det har altså spanjolerne, der lagde bedst ud, bragt sig i front 5-0, men så har det altså været 4-5 minutter med konstant russisk pres på den spanske forsøgsfelt, og på trods af en spiller i overtal i 2 minutter, så er det altså ikke lykkedes for russerne at komme på tavlen. Så det er altså fortsat Spanien foran med 5-0. Der, hvor man går ind på stadion for tilskuer. Ja, russerne skal altså have talt om, hvordan de får lukket det her spanske forsvar op, og jeg synes ikke, de har gjort det rigtigt indtil nu. De vil gerne tage kontakten, russerne. De vil gerne bryde de spanske tacklinger, og det kan de altså ikke. De sidder for godt, de spanske tacklinger. De skal altså spille udenom dem, i stedet for, og specielt i den 2 minutters periode, hvor de var en mand i overtal, skal de altså lægge bolden rundt om de spanske spillere, i stedet for at prøve at løbe igennem dem. Der har de spanske tacklinger altså været knivskarpe og har holdt de russiske spillere ude. Det skal russerne altså have lavet om på her til anden halvleg. Få spillet bolden lidt mere rundt, sat til lidt mindre på fysikken.
Januskin klar til at sætte anden halvleg i gang. Godt opspark det der. Spansk fremad. Canosa, der taber den der fremad for spanjolerne. Det lader altså til, det bliver endnu en tæt kamp. Sidste weekend blev den altså bare afgjort på en enkelt conversion. 12-10 i russisk favør. Lige nu er det spanjolerne, der står med de bedste kort. Men igen tager russerne altså kontakten. Så skal de måske få den lidt rundt der. Sådan der. Godt spillet videre. Og så videre med den igen. Den skal videre derfra. Skal ikke tage kontakten der, russerne. For så går det altså for langsomt med at få bolden videre. Januski, der bliver stoppet. Spanjolerne får fat i bolden i stedet for. Det er altså russernes egen skyld, synes jeg. Fordi de får altså ikke spillet bolden rundt. Hvis de tager kontakten, eller de går ind og tager en halv kontakt, så skal de spille bolden videre der igen. De dør med bolden hver gang, russerne. Så er der måske et lille overlap herude. Så skal den videre derfra. Videre derfra med det samme. Og det tager for lang tid for russerne. Derfor de straffe. Sådan der. Videre i kontakt. Ja, nu skal vi med en lille finte der. Men den skal altså... Nej, igen. Gør de det, russerne. Nu skal spanjolerne til at passe på, fordi nu kan det altså godt blive farligt. Der, sådan, videre med den. Det er godt, det der. Sådan der. Så er han ude. Januski får lige trådt på linjen. Jeg tror ikke, han er klar over. Han står så tæt på linjen. Overhovedet. 2 minutters godt russisk pres. Men det giver altså ikke rigtig noget. Det giver i hvert fald ikke point på tavlen, som de har brug for, russerne. Jeg synes altså også, det er fornemt for spanjolerne. Det er altså de huller, der bliver lavet i det her sevens. Det er altså der, hvor du kan gå ind og tage kontakten og få spillet bolden videre fra den kontakt. Det er der, du kan ryste de her rigtig, rigtig velorganiserede forsvar. Spanjolerne igen med et godt indkast. Ja, udmærket dom i det der. Altså rigtig god tackling af Januski der. Og så er det... Ignacio, der er tæt på at komme igennem for spanjolerne igen. Og så bliver den altså dømt frem af den pasning der. Og så har vi altså lige stoppet tiden igen. Er meget godt løbet videre med en mand på slæb der. Ignacio går ud for Rusland. Så har vi altså Rusland på bolden igen. Vi tager kontakten der. Sådan der. Så skal den videre. Men de dør altså med den hver gang, russerne. Og det er altså derfor, at de ikke rigtig får brudt for alvor igennem det spanske forsvar. Det bliver simpelthen for nemt for spanjolerne at få organiseret deres forsvar. Spansk indkast i den russiske 22. Ja, endnu en gang. Superspil af spanjolerne. God tackling af Rusland. Ignacio, det er altså med vilje, de lader ham stå derude på fløjen og
Der vil de rigtig gerne lægge den ud der. Så han fejler spanjolerne. Ikke nogen til at samle den op fra den løse klynge der. Så skal den videre der for russerne. Så er der altså plads derude den her gang. Ja, der Rusland. Ja, men og så sådan der. Nej, og så er de så uheldige, da de endelig prøver det. Så får de lagt den armene lige i armene på en spanioler, og så har vi altså Spanien inde igen, tror jeg. Ja, der. Efter et par sidesteps og en dummy, så er det altså Spanien, vi har inde igen, og det er Pedro Martin, der ligger Spaniens andet forsøg. Og så har vi altså Spanien foran 10-0. Med 5 minutter spillet af anden halvleg. Og 2 minutter igen for russerne til at få lavet 2 forsøg, og det kan altså blive svært. Det er også ærgerligt for Rusland, fordi der prøver de faktisk vel nærmest for første gang i kampen at spille bolden videre i kontakt, og så kommer der altså lige en spanioler imellem og laver forsøg, og nu har jeg efterspurgt det nærmest hele kampen, og så gør de det, og så bliver de ovenkøbet straffet for det. Ignacio med conversion, og så er det altså bare 1,5 minut og 12-0 til Spanien. Her ser vi den lige igen. Den der gode tackling, og der søger han så kontakten, og så kommer der altså lige en spanioler imellem. Det er altså rigtig, rigtig uheldigt. Det er Heredia, der kommer imellem for spanjolerne, og så kan de altså løbe den ned. Ja, ærgerligt for Rusland. Det havde været en god udvikling for kampens spænding, hvis de havde fået lagt en pind der. Nu er jeg bange for, at tiden er ved at være gået for dem. 1 minut, så skal de altså finde på noget hurtigt her, russerne. Den her klynge, den skal altså vendes til et forsøg inden for de næste 30 sekunder. Ja, det er spanjolerne, der får presset for hurtigt der, synes jeg. Dommeren lader det køre. Så er den der videre med den. Og så taber de den altså. Fajo. Det er godt sendt videre der fra Fajo. Ja, og så er det Spanien på bolden. Og den her, Fajo. Gammel snurev. I hvert fald rutineret og snurev. Beder lige alle spanjolerne om at tage det helt fuldstændig stille og roligt. De skal bruge al den tid, de overhovedet kan på at få afviklet det her straffe. Nu er den ude til indkast. 10 sekunder igen. Og så kan jeg godt love, at det bliver spanjolerne, vi skal have videre i koppen. Russerne må tage til takke med at spille plate resten af dagen. Nu er det kun et spørgsmål om, hvor stor den spanske sejr skal blive. Og så lykkes det altså spanjolerne for 3. Grand Prix træk at spille med om koppen, og det viser altså også, at de har stor klasse. Og spanjolerne er altså stadig med i kampen om at få vundet andenpladsen i det her Grand Prix. Her får Fajo sendt bolden endeligt ud, og så blev det altså en sejr til Spanien med 12-0. Så kunne spanjolerne godt på et tidspunkt i hvert fald få mulighed for at møde Portugal igen og få revanche for det nederlag, de fik til Portugal i går i den indledende gruppe. Tabte jo altså 10-7.